Nu skal vi tale lidt om hjælpemidler i svømmehallen, fordi at min synspunkt er, at den måde, vi bruger hjælpemidler her i Danmark, den faktisk er grunden til, at der er så mange børn, der lærer ret sent at svømme. Fordi man simpelthen fuldstændig har misforstået konceptet. Så nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan gøre dig lidt klogere på det. Jeg kommer til at omtale det sådan lidt en blanding som opdriftsmidler og som hjælpemidler, men jeg taler om det samme med de her to ord. Opdriftsmidler er ligesom, det er redskaber, der holder dit barn oppe på en eller anden måde. Der er nogle forskellige typer, og det skal jeg nok lige komme ind på lige om lidt. Min filosofi er, at opdriftsmidler er meget mindre nødvendige, end vi alle sammen går og tror. Som regel, når du kommer ind i svømmehallen, så er det første, du bliver præsenteret for. Det er et udvalg af opdriftsmidler, som skal holde dit barn sikker. Og jeg gør sådan her, fordi det er faktisk ikke rigtigt. På størstedelen af alle opdriftsmidler, der står der, at de ikke kan benyttes som sikkerhedsredskab eller altså på linje med en redningsvest. Så det er ikke en forudsætning for sikkerhed, at man bruger de her opdriftsmidler. Og det tror jeg, der er mange, der ikke ved. Faktisk kan nogle af dem i værste fald være farlige, fordi man regner med, at de holder ens barn sikker. I virkeligheden så er der to typer opdriftsmidler. Man kan i hvert fald putte dem i to kategorier. Og den ene er passive opdriftsmidler. Passive opdriftsmidler kendetegnes ved, at de er fastspændt på barnet. Det vil sige, at barnet kan passivt benytte dem, uden at skulle gøre noget for det. Særligt den her type opdriftsmidler opfindes der nye af hele tiden. Altså folk kan ikke få nok af de her... Jamen det bliver sat op til at være det eneste, der fungerer, og de barn lærer at svømme, når de har dem på. Og det er jeg jo fuldstændig uenig i, men det skal jeg nok lige fortælle, hvorfor lige om et øjeblik. Først så vil jeg lige fortælle, hvad det er for nogle opdriftsmidler, jeg mener, når jeg snakker om de passive. Og det er blandt andet badevinger, bælte, som er fastspændt. Nu kan man også få sådan nogle smarte veste, som du kan lyne på. Der er også, mest i udlandet bruger de puddle jumpers. Det er sådan en underlig kombi af et bælte og vinger på samme tid. Der er baderinge, som man kan ligge i og rulle rundt i. Jeg tror det er sådan lige dem, jeg lige kan komme på lige nu, men som sagt, så bliver der opfundet nye hele tiden, og jeg kan næsten ikke følge med, og det er også virkelig svært som forældre at navigere i, hvad er det rigtige og hvad er det forkerte, og der er selvfølgelig nogle producenter og nogle forretninger og virksomheder, som gerne vil sælge det her, og derfor så er der massiv markedsføring af produkterne, som du kan ikke lære dit barn det uden, og hvis du skal på ferie, så skal du have den og den og den og den og den med, og det er jeg bare på ingen måde enig i. Grunden til, at jeg ikke synes om de her, der er flere grunde, men den første er, at barnet vender sig til at have dem på, og ens krop opfører sig helt anderledes i vand med dem på, end hvordan den er uden. Det gør, at barnet let kan blive bange for vandet, altså uden opdriftsmidlerne på. Barnet vil føle sig nøgen, når de ikke har dem på, altså sådan, hvem skal holde mig, hvad skal der ske? Mange af dem, særligt dem, der har fokus på armene, de holder barnet i sådan en opret position, sådan her, og det er faktisk den samme position, som man drukner i, når man ikke kan svømme. Så tog du et barns vinger af, så vil barnet bare synke ned. Det er også en grund til ikke at bruge dem, vil jeg sige, at det ligesom lærer barnet de forkerte bevægemønstre. Nogle, som for eksempel bælter, holder barnet lidt mere på den her led. Til gengæld så holdes numsen oppe, og det kan være svært at holde hovedet op over vandet, og det er hårdt, for man bliver også fastlåst i den stilling. Så uanset om det er det ene eller det andet type opdriftsmiddel af de passive, så vil de sådan fastlåse barnet ret meget i en bestemt position. Og det får man ikke så mange erfaringer af i vandet, i hvordan det er virkelig at være i vandet. For eksempel hopper du fra kanten, så lander man nærmest oven på vandet. Og det er jo ikke det, der sker i virkeligheden, hvis du hopper ud. Så lander du nede i vandet og hæver dig op mod overfladen. Den der følelse af at blive omsluttet af vand, den kan de børn, som bruger opdriftsmidler, godt blive rigtig bange for.
Samtidig så bliver nogle børn lidt overmodige, fordi de er vant til, ligesom at de her opdriftsmidler, de griber dem. Og det kan gøre, at en eller anden dag har man dem ikke på, og så hopper man i, og så bliver man rædselsslagen, fordi at man kan slet ikke det, som man plejer at kunne. Det er sådan med børn, der drukner, at børn de drukner, når man ikke tror, at de er i nærheden af vand. Det vil sige, det er på en ferie, hvor de sniger sig ud af hotelværelset, eller noget i den stil. Det er ikke, når vi sidder og ser på dem og er sammen med dem i vandet. Det er når de går på eventyr helt selv, og der er de ikke så gode til at huske at tage de her opdriftsmidler på, og så tror de kan det, som de plejer. Så jeg vil klart anbefale, at man ikke benytter sig af de fastspændte opdriftsmidler, fordi de faktisk er mere med til at sænke, eller sådan forsinke vandudviklingen. Den vandudvikling, vi gerne vil se, den bliver forsinket af brug af de her. Det er meget bedre at få gode erfaringer med vandet, i stedet for at blive beskyttet mod de her erfaringer. Fordi det er dem, der skal gøre, at man lærer at svømme. Så jo før man kommer af med dem der og finder nogle andre strategier, jo før kan man faktisk lære at svømme. Den anden kategori er aktive opdriftsmidler, eller hjælpemidler, om man vil. De aktive opdriftsmidler kendetegnes ved, at de ikke er fastspændt, men er fleksible, og at barnet selv skal gøre noget for at benytte de her opdriftsmidler og bliver klar over, at de selv har ligesom et ansvar for at holde sig sikre i vandet. Og det er faktisk rigtig god viden, specielt i de situationer, hvor vi ikke lige er i nærheden, så ved barnet faktisk godt, at de ikke kan selv. Så jeg har sådan lidt et saying, eller hvad man siger, om at før du lærer barnet at svømme, skal barnet lære, at det ikke kan svømme. Det er faktisk også ret vigtigt at vide, hvad det er, man kan, og hvad det er, man ikke kan i vandet. I den her kategori, der finder du svømmepladen. Den her, som nogle konkurrencesvømmere svømmer med, men man kan også sagtens bruge den til børn. Nogle gange skal den lidt tættere på kroppen, for at barnet kan benytte den. Ellers så har vi aquaormen, som jeg kalder den, men der er også nogen, der kalder den en slange, eller en nudel, eller noget i den stil. Så har vi en bold, eksempelvis sådan alt, hvad der faktisk kan flyde, som man kan holde fast i, men ikke noget, der sidder fast på barnet. Og så den allervigtigste af dem alle sammen, det er dine hænder. Fordi det er faktisk både det mest sikre og det mest fleksible hjælpemiddel, dit barn kan bruge i vandet. Fordi det er så justerbart. Du kan give lidt her, og du kan tage lidt der, og du kan hele tiden justere den støtte, du giver dit barn. Og det giver dem en masse erfaringer. Og erfaringer er det, vi gerne vil give dem i vand. Fordi jo mere de har oplevet i vand, jo mere ved de, at de kan eller ikke kan. Og det giver dem også en øget kropsforståelse og forstå, hvad er det, hvordan fungerer min krop, frem for at ligge og flyde i et eller andet, hvor det faktisk ikke er kroppen, der gør en forskel i virkeligheden. Derfor så i mine øvelser, der mange af øvelserne er uden opdriftsmidler af nogen slags, men der hvor jeg bruger opdriftsmidler, der bruger jeg de aktive, for ligesom at give børnene nogle gode erfaringer med også at kunne lidt selv. Og sådan. Men jeg vil klart anbefale, at man varierer det, så at man ikke bruger heller ikke aktive opdriftsmidler hele tiden. Fordi så vender barnet sig også til det, og vi skal jo også have lært dem at svømme uden på et tidspunkt. Så det er rigtig fint at lave nogle øvelser med og nogle øvelser uden.